Så er vi hjemme. Så er vi hjemme. Søde Anne Mette med. Der kan jeg lige være lov at se hende. Der må da ikke være med, der har været mange mennesker i går. Ja. Der var mange mennesker. Og I kan se, at mit dukkebarn Anne Mette, hun bruger ikke sut. Det vil hun simpelthen ikke bruge. Så hvis hun endelig havde haft noget at brokke sig over den kælling, der kom til Maria og sagde, at barnvognen ikke måtte holde dig, ja, hvor den holdt, så kunne hun sgu da bare have gået over og spurgt vagterne ad, ikke? Ja. Den første år skæver så sindssygt på den måde, hun gjorde. Ja. Ja, men hørte du hende, der stod omme bag lygtepælen, hvordan hun stod og skabte sig sindssygt? Ja. Og hun sagde, bare fordi hun kom til at røre lidt på skulderen sådan der, så stod hun og skabte sig sindssygt. Ja. Jamen, du tager sit barn ned og skulder om mig. Ja. Det er jo på din egen sikkerhed. At vi siger det, ikke? Ja. Det er jo også der, hvor der går de der vagter rundt, hvor der står crow. En eller anden crow på ryggen af dem, ikke? Ja. Det er netop fordi, at folk de har tendens til at kravle op på skuldrene af hinanden, og så blive båret rundt. Op i luften, og det må man ikke, hvis ja, man tager. Nej. Det er derfor, de er der. Jeg kan ikke se noget, Simon. Men havde der været en af de vagter inden for Tivoli, så var hun blevet bedt om at tage ham ned. 100%. Ja, det var ham. Sikke mærke, at manden havde bag med holdt pæve brænde i latinen. Ja. Jeg får lige, jeg gider at være her, siger jeg. Hvad er det for et sprog, hvor de fandt alle, man taler til hinanden? Man taler ikke særlig pænt. Så. Hvor vil hende med? Det gør jeg ikke i en tvivl, jeg ser folk, så skulle jeg ikke op på sin skulder. Der står folk, skulle på jorden. Så er de små børn ikke kommet til at være så. Det må de ikke ind i tvivl, hun har ikke sat børn op på skulderen. Nej, det må hun ikke. Så nej. Går det ned lige ved rundt. Bare ikke længere af stunder. Nej, der står nogle handicappede, jeg tror jeg skrider, siger hun. Det gør hun sgu da ikke. Det skulle lige være meget rart, at det var, at man har fået klar på sig en valut. Ja. Men det havde han seriøst. Ja. Det havde man ikke fundet mig i, hvis det havde været mig. Men så havde han skrevet det her, at han så nogle handicappede. Den siger man sgu da ikke om andre folk, man. Nej. Ja. Han taler lige på lige fod med dem. Man taler pænt til dem, hvis man endelig taler. Vi kan ikke blive handicappet i det danske samfund. Vi kan ikke accepte danske. Vi kan ikke blive handicappet. Danskerne kan ikke blive handicappet. Ja, men det er det, jeg er nødt til. Ja. Og når man står for tættere og får man sikkert en tønde, så gør det. Men så er jeg skudt, og står handicappet her, den gider jeg ikke at høre på. Det er meget rart at høre til mig, før han blev klappet sig ud på skatten. Ja. Hvad stod han og sagde? Hvad fanden bliver der hjemme til med den klap her?
skal have her der af derover og købe morgenbrød. Morgenbrød til dig og konen. Ja. Jeg skulle lige have ført det mand, så han fået smækket sig ind på siden af hovedet. Det skulle lige have været meget, der har hørt det mand, han har lavet det. Lappet sig ind på skallen. Ja. Så vi kan ikke bare få, at vi er født, som vi er ved. Nej. Nej. Jeg tror lige, jeg hører det derovre, ikke? Ja. Vi kan få noget frisk morgenbrød. Og noget kakaomælk. Ja. Noget kopattemælk. Nemlig. Så må jeg ønske dig igen. Ude på YouTube med mit dukkebarn, Anne Mette.